Hvad skal vi så høre faktisk? Jeg tror simpelthen, vi tager Bamses venner på, så du ved det der Melodi Grand Prix, når du skal til at lave det, ikke? Så kommer omkvæld. Holy shit! Du kan sagtens huske det, du har været med før, jo. Ja, det er rigtigt, ja. Jeg er nødt til at sige til dig, at jeg synes fandme, at du er en pæn fyr. Nå, tak skal du have. Jeg synes jeg faktisk, ja. Det er også en romantisk sang, synes jeg. Ja, det er smukt, ikke? Jo. Ja, meget, men det er jo nok, jeg er meget romantisk. Ja, men det er det. Det er jeg også. Nå, nå det er det. Ja, ja. Nå. Du kan jo se, hvor fin din taxa er. Det går du virkelig op i, ikke? Jeg går jo op i mit dukkeunivers. Men i bund og grund er vi jo ens. Jo, jamen det tror jeg da også, alle mennesker er. Ja, nu med for eksempel ham Trump, ikke? At han for eksempel siger, at det skal vi ikke at være så bange for alt de klimaforandringer. Så er det jo svært, hvem skal man tro på, ikke? Jeg kan faktisk meget godt lide ham. Jeg synes, der er noget mand over ham, altså. Nej, jeg skal jo ikke noget med ham. Det er jo ikke for den måde. Det er bare meget sjovt at tænke på. Kørpige? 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 Nå, korpige! Ja, korpige. Och efter det så frågade de om jag ville sjunga. Och det har ju varit min dröm sedan jag var så här, så här liten. Det, Johanna, ja. Nej, men jag tror... Det är för dåligt att ställa upp i Sverige.